startede i 2010, fordi vi oplevede, at der var et behov for en anden type fitnesscenter end det, som der ellers er tilgængeligt her i Herlev. Så fik vi stillet nogle lokaler til rådighed her af kommunen, og så oprettede vi så HI Fitness som den 25. afdeling af Herlev Idrætsforening. Nu har vi været i gang i 1,5 år, og det startede med, at der var en sådan stor borgermøde, hvor især de unge mennesker skulle byde ind med, hvad der skulle til for, at det var sjovt og rart at være ung menneske i sig. Og der var et af ønskerne, det var, at der kunne komme et fitnesscenter. Det er jo gået helt forrygende. Vi startede 2.4.2011, og i dag her i 2012, der har vi 970 medlemmer. På nuværende tidspunkt har vi 168 medlemmer, så det vil sige, at vi nærmer os et tal, der hedder 10% af indbyggerne herude, de er aktive i foreningsfitness. Det vi har oplevet, det er, at der er kommet en del medlemmer, som faktisk ikke tidligere har været medlem i idrætslivet herude. Så det her foreningsfitness-koncept har ramt et eller andet punkt, som ikke har været opdyrket før i vores lokalsamfund. Det var lidt svært i starten selvfølgelig, om hvordan vi skulle gribe det an, men der var foreningsfitness så ude og hjalp os med noget rådgivning og var med til. Vi havde sådan et åbent møde for borgerne i Herlev, hvor foreningsfitness så var med til at fortælle lidt om, hvad er det, de kan, og hvordan hjælper de os i gang. Der er sådan 2 hovedområder, vi har fået hjælp på fra foreningsfitness, da vi skulle starte op. Det ene det er, at vi har fået et lån, som har gjort, at det rent økonomisk har kunnet lade sig gøre og starte op. Det andet, vi har været på rådgivningssiden, konsulentsiden. Vi har haft sådan 3 aftener, hvor vi har kørt alle de ting igennem, som er vigtigt at styre på, når man skal starte sådan helt op fra scratch. Vi fik også holdningsafklaret en hel masse ting. Hvad vil vi være med til i det her center? Hvad synes vi, der skal være for nogle værdier? Hvordan skal det være at komme her? Det skal være et rart sted at komme, og man skal hilse på hinanden, og der skal være tid til, at man også skal snakke, og der skal være tid til en kop kaffe. Så derfor har vi også prøvet at lave nogle små hyggerum og nogle små hyggehjørner. Fællesskab og stemning og følelsen af at træne, men også hygge sig samtidig med, at vi gør det. Det er meget socialt, og så er det et lokalt fitness, så det er utrolig hyggeligt at være her. I forhold til de store centre, hvor det måske kan være lidt dårlig stemning. Det er et godt koncept med mange ihærdige frivillige, og jeg synes, man kan mærke engagement. Nu er det første rigtige store center, der er kommet i Københavnsområdet, og der kunne man godt stille lidt tvivl om man kunne få fat i de her frivillige instruktører, men det har altså ikke været noget problem. Vi har overhovedet ikke haft problemer ved at finde instruktører, og det har været gode instruktører, vi har fået. Og de har alle sammen været på kursus, enten i indoor cycling eller i fitnessdelen under foreningsfitness.